Hej YouTube. Det vil vise jer, hvordan man laver en dørfælde, eller hvad man kan kalde det. Den virker sådan her. Man går på pressureplaten, åbner døren, og så ryger man ned i vand, så man ikke kan komme op igen. Så hvis du er i survival, kan du dø. Og så ham, der har lavet den, kan få alle tingene. Det er jo godt. Men hvis I vil se, hvordan man laver den, så vil jeg gerne vise, hvordan man laver den. Og jeg viser det nu. Du sætter 2 pistons, og så stone, eller hvad I vil have. Det gør I samme i den anden side. Skal jeg bare lige tænke mig om. Sådan der. Og så sætter I en blok væk fra, så sætter I sådan en trappe på en måde. Sætter en redstone torch der, så bliver begge skubbet ud. Så er redstone der. Og det gør jeg sammen i den anden side. Den er ret simpel, men jeg vil stadig vise jer, hvordan man laver den. Så tager I og graver det her hul, så signalet kan komme ned. Gør I så også i den anden side. Men det. Og hvad sker der? Sådan der. Så tager jeg det signal, gør det samme. Og så skal I sætte en repeater med 3 delay og det samme herhen. Kan jeg lige gøre det lidt pænt. Så virker den. Så går I 2 blocks væk fra. Så der hvor de andre pistons er, skal I sætte pistons hernede. I kan sætte den 5 lang. Hvad sker der? Så tager I 2 gange 5 hen, sætter repeater på fuld delay på 3. Sætter I redstone. Så det her signal kan I bruge. Så skal I bruge en repeater og en til repeater. Så sætter I sådan en redstone torch, så hvis der kommer lys her, så slukker den. Jeg kan lige vise det. Så slukker den, nu den tændt. Så slukker den. Det er et lille smart ting. Jeg vælger at gøre det med stone. I kan gøre det med uld, hvad I vil. Og så gør jeg det samme i den anden side. I gør bare det samme i den anden side. Så er den færdig. Kan I lige se, om den virker? Yep. Ja, så skulle det bare lige være hullet dernede. Det kan I jo selv grave. Så ryger man ned i hullet. Men det var det. Ses.